Fisk mor. Ah, det var flot, Bassen. Hvad fandt du der? Hvad var det, der lå der? Hvad var det? Hvad var det? Ej, hvor er du dygtig, tøsen. Er så dygtig. Vente. Så. Dygtig, Exi. Sådan der, ja. Det er flot. Ja, det er flot, Bassen, det der. Ah, det er flot. Dygtig. Sådan der, ja. Det er flot, tøsen. Det er flot. Dygtig, ja. Ja, sådan der, Exi. Virkelig godt. Ah, det er flot, det der. Jeg tror, du er gået forkert, du. Jeg må lige se dig komme ind igen. Sådan der, det var flot. Dygtig. Hvad var det? Ej, hvad var det, du sendte der? Hvad var det for en flot markering? Hvad? Ej, hvor er du dygtig. Ej, hvor er du dygtig. Ja, det er flot, det der. Ja, det er flot, tøsen. Der var ikke mere. Dygtig. Vent. Vi sætter mere hernede. Dygtig. Dygtig, Huni. Dygtig. Er så dygtig, ikke? Se. Stille og roligt. Jeg skal også kunne følge med, du. Ja, det er flot. Dygtig. Dygtig, tøsen. Sådan der, ja. Det er flot. Dygtig. Dygtig, Bassen. Ah, det er godt, det der, Basse. Rigtig flot. Ej, hvor dygtig. Ja, det er flot der. I vinden der, ja. Det var rigtigt. Sådan der, ja. Ja, kommer der lige en stjerne her, ikke? Hvor vi går ud i første ben nu, kan jeg se. Så er vi egentlig gået ud over den nu. Nu skulle du meget gerne vise, at du skal tilbage igen. Så også jeg kan finde ud af det.
vej der. Ja, det er flot, tøsen. Det er sådan der, ja. Hvor flot. Dygtig hunde. Dygtig. Nej, det er ikke rigtigt det der, Basse. Vi skal faktisk til venstre der. Jeg kan godt lige se, hvor snus ned i jorden der. Sådan der. Det var flot. Det var flot, Bassen. Det er lige fast. Ja, det er flot. Der var lige en markering mere herovre, så selv fanger den. Hvad var det? Hvad var det, du fandt der? Hvad var det, Basse? Hvor er den henne? Kan du markere en gang? Sådan der, ja, det var flot. Marker igen, kom. Sådan der. Ej, hvor er du dygtig. Ikke? Lige der er du dygtig. Du er dygtig hver dag, ikke? Vent, vi skal lige, hvad er det så, vi skal? Vi skal så højre lige her, du. Vi skal lige have det ud af scenen en gang. Så vent, og lige nyde den der, ikke? Vi har fået, ikke? Sådan der, ja. Seriøst. Jeg skal ikke over der, for der er masser af vand, der vil jeg ikke ned. Sådan der. Dygtig tøsen. Vi gennem de to derovre. Dygtig. Jeg vil ikke over der, for der er vand. Så igennem de to der. Sådan der. Dygtig. Og det hjælp, så gik det. Ikke? Det er flot, Basse. Det går bedre nu. Så dygtig hunde. Dygtig. Ja, det er også rigtigt. Om på den side der, ja. Og så er vi lige ved at være i mål nu. Ikke? Sådan der. Hvad har du fundet det her, Bassen? Hvad var det? Hvad var det for en fin afslutning? Hvad var det for en fin afslutning? Ikke? Ja, kan du markere den for mig? Kan du markere den? Sådan der. Ja, det var flot. Dygtig. Ja. Skal jeg være lidt hurtigere, ikke? Det vil vi have i. Du er dygtig, tøsen. Vent det. Sådan her. Jeg synes, at markeringen er ved at virke, hva'? Ja. Skal du se, så har de noget at drikke også, du. Prøv at se her, tøs. Ja, ja. Og tørstige, ikke? Jeg er tørstig på sådan en tur. Ja, ikke? Ja. Sådan.